Velkommen. I dag der skal vi lave noget sådan ny challenge. Jeg ved ikke, om I kender den, men vi har så valgt at gøre det med mandler i stedet for. Det er sådan noget, jeg skal have rigtig mange mandler inde i min mund. Og så skal jeg prøve at gætte, hvad jeg siger. Og man har 3 forsøg, og så skifter vi så. Så de er rimelig simple reglerne. Ja. Så bare vi skal komme i gang. Okay. Jeg skal bare tage en her. Okay. Hej med dig. Hej med dig. Prøv at sige det igen. Arbejde. Jeg ved det ikke. Mig og dig. Hvad sagde du? Skal du have en skål? Nej. Skal jeg ikke finde en skål? Meget dej. Nå, meget dig. Jeg finder lige en skål. Nej, jeg spiser bare. Okay, så Det er min tur. den vandt jeg så, og så er det hele tur. Hvad Du har nogen der. Jeg skal lige komme. Lige meget. Okay. Og jeg skal højt færdig på 2 sætninger. Ej, det skal være sådan nogle lange ord. Okay, kom med den sådan, ligesom mig. Det jeg sagde. Stor, var det ikke noget, det var sådan. Okay. Mobil? Du bare gæt, jeg anede det slet ikke. Okay. Ja. Ja. Så, So far, so good. så jeg håber, I synes, det var sjovt, og vi ses næste gang. Hej. Jeg har alt for mange mandler i min mund. Det var sådan, man afslutter en video.